så i dag er det den 17. december, og der er præcis en uge til juleaften. Og jeg glæder mig mega meget, fordi at... det er så hyggeligt at være sammen med familien. Der var nogen, der har spurgt mig, om jeg gad at lave produkter til kun under 100 kroner. Og ja, jeg har 10 gode produkter her, og det er i hvert fald nogle produkter, jeg heldig at bruge til hverdag. Okay, den ene ting bruger jeg ikke rigtig til hverdag, men ja. Men det var lige det, som jeg lige kunne finde jer. Så lad os bare komme i gang. Vi starter med læbeprodukter, skal vi den. Okay, den første det er helt klart min Conmix læbeprodukter. Jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Jeg bruger den hver aften, og det er min yndlingslæbeprodukter. Den dufter mega godt, og der er vitaminer i. Og så er der også det der mentol i, eller hvad det hedder. Jeg synes, den er mega god og dufter virkelig godt. Og det er med kirsebær, duft og ikke smag, for der er ikke rigtig noget smag i den her. Og jeg har brugt okay meget, jeg ved ikke om I kan se det. Men jeg har brugt virkelig, virkelig meget, og det er virkelig trist, fordi at jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Og ja, den koster 42 kroner i Matas. Man kan også få det i tube, men jeg kan bestille krukkeform, fordi at jeg synes, jeg ved ikke hvorfor. Men ja, den by, jeg bor i, den, der sælger de typisk ikke de der tuber der. Og den fugtiggør, og den sådan... Og den moisturizer, så den er rigtig, rigtig god, og den skal jeg helt klart have med, når jeg sådan, når jeg er ude at rejse, sådan noget, så bruger jeg tage altså sådan en krukke med, fordi det synes jeg bare mega, mega dejligt, og så er den rigtig god. Og der er 7,5 gram i, så det er faktisk ret meget. Men jeg kan ikke lige umiddelbart se, hvor mange milliliter der er i den her. Men jeg har fundet ud af, at den her, den kan holde til 24 måneder. Jeg kan lige få et close-up på det her. Der står, at der er 24 måneder. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det betyder altså, at den kan holde 24 måneder. Så har jeg også den her La Belle Fruity Shine med Pink Guava. Jeg har også den her med, hvad hedder det? Cherry. Jeg synes også, den er rigtig, rigtig god. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog bare en af de her to. Men i hvert fald, det er den, man kan købe sådan... Man kan købe den i Danmark, tror jeg. Men jeg fik købt den i Tyskland af min veninde. Altså, hun var i Tyskland der, og så købte hun den her til mig. Og den koster kun 11 kroner, og den giver meget, meget lidt farve. Den på, der er, den er altså lidt mere i virkeligheden, men når man har den på, så giver den bare sådan et meget, meget flot dysset og skær. Det nede ved de her, det er, at der er vitaminer i, som gør, at dine læber sådan bliver gode, faktisk. Og det er sådan lidt nede, de giver kun farve og sådan noget, men jeg har fundet ud af, at der ikke er sådan noget vitaminer i, som er godt for dine læber. Men der er 4,8 gram, og der er 5,5 milliliter. Concealer, og jeg har den her Garnier Concealer her, og den koster kun 80 kroner, den her Roll-On. Det er den her, som er til urenheder i toner øjne, fordi den er ikke særlig god til, men det synes jeg faktisk, den er, fordi den er så lys, som den er, man kan bruge til under øjne, fordi når du bruger lyse ting under dine øjne, så gør det bare, at dine øjne bliver meget større, og de åbner sig mere op, har jeg fået vidt i hvert fald. Men det er Pure Active Tune 1 Tinted Spot Roll-On, og den er i bare UN 02. Jeg synes, den er meget, meget lys. Og den er også sådan meget sådan orange tonet. Jeg er orange tonet. Nogle gange er jeg lyserød tonet. Det skifter en gang imellem. Det er også lidt underligt. Men i hvert fald, den er god, og den koster 80 kroner. Normalprisen er 80 kroner, men den plejer altså at koste sådan 40 kroner. Princippet, det kan jeg plejer altid at gøre. Men jeg har haft den her i rigtig, rigtig, rigtig lang tid nu, og der er 5 ml, og den holder til 12 måneder. Til puder og sådan noget, og der har jeg en puder, og det var den, som jeg sagde før, at ja, det var den ting, som jeg ikke rigtig brugte og sådan noget, men det er den her puder fra Ed, og det er deres Clearing Press Powder, det er altså rød af det der. Den har den holdt i sindssygt lang tid nu, den har bare holdt mega lang tid, og den er i farven Spice, og den er meget mørk, den her farve, det er den, jeg bruger om vinteren, eller om sommeren, og den kan jeg godt lide at bruge til bronzer en gang imellem, jeg ved ikke hvorfor, jeg kan bare godt lide at bruge til bronzer. Jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig god. Jeg ved ikke, jeg har ikke rigtig brugt den i sommer, fordi jeg faktisk var ret lys i sommer. Så jeg glemte bare at bruge den, fordi jeg brugte en puder uden farve. Men den er lille og i farven Spice. Den koster været 20 kroner, altså når det er rigtig billigt. Så har jeg den her Elf Contouring Blush and Bronzing Powder, som jeg ved, jeg elsker. Jeg har brugt ret meget den her, I kan se, det er bronzen og blushen. Og ved den her blush, det er den, jeg ikke kan lide, og det ved jeg også godt. I ved godt, jeg ikke kan lide den. Det gode ved den er, at der er meget, meget lidt glimmer i, og så, ja, så er den så billig. Ja, jeg kan godt lide billigt makeup, altså ikke sådan noget mega billigt pis, sådan noget til en 10'er.
som er mega ring og sådan lugter sådan noget rigtig makeup, altså ulækkert makeup. Men der er ikke noget lugt i det her, og det synes jeg, den ikke godt i, at der ikke er noget parfume i de her makeup her. Men den koster kun 40 kroner, og jeg købte den der i æstetik. Du kan også købe, ja, jeg synes den er god. Den her Elf Blush, og I kender nok, altså I ved alle sammen, det er den her, der hedder Tickle Pink, og jeg er desværre ramt bunden på den her. Det er virkelig, virkelig, virkelig irriterende, og jeg hader det. Og den her, den koster også kun 40 kroner. Næsten alle Els studio ting koster 40 kroner. Det gør det faktisk alle sammen. Men det er virkelig trist, jeg ramte bunden. Jeg er virkelig ked af, at jeg ramte bunden på den, fordi jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Og så har jeg noget til øjenbrynet. Og det er også en Els ting. Det er deres Elf Eye Rocket, og den er i farven medium. Og det er den der, hvor der kommer selvfølgelig en gel og en powder. Og ja, den er ret mørk, men jeg sådan gør det meget naturligt. Det kan jeg godt finde ud af at gøre. Jeg kan godt finde ud af at gøre det naturligt. Og jeg synes faktisk, jeg har brugt ret meget sådan. I hvert fald, den er faktisk rigtig, rigtig god, og den holder længere det hele den dag. Og ja, den synes jeg også er rigtig god, og koster 40 kroner. Så sådan til øjnene plus øjenbryn, der har jeg den her MAC ind. Og jeg ved ikke, om I tæller med. Altså, jeg snakker ikke om paletten, selv om paletten her. Men øjenskyggen, den koster 95 kroner, hvilket er lidt underligt, men ja, den koster 90 kroner før, men ja. Den er lige den anden, der hedder Expresso, og den synes jeg er mega god. Jeg elsker Max øjenskygge, jeg synes, de er rigtig, rigtig gode. De holder længe, men jeg synes bare, at den her, det er sådan med gel-agtig, og den holder lidt længere end den her, selvom det er Mac, men ja, den koster altså 95 kroner, og jeg kan også godt anbefale den her. Hvis du er sådan en Asian, altså sådan mørkhåret som mig, sorthåret, så kan jeg godt anbefale Expresso over ikke Charcoal Brow. Så har jeg den her Elf Waterproof Eyeliner Pen. Og oh my god, jeg elsker den her eyeliner. Jeg købte den i søndags, og jeg synes allerede, jeg er allerede forelsket i den her. Og den er i farven black, og den fik jeg jo adventsgave, som jeg har set. Jeg synes virkelig, den er god. Oh my god, I love it. I skal lige se, den har den holdt. Seriøst. Mega langt. I får lige det eyeliner. Okay, den er nok ikke herunder, men eyeliner, den har været sådan helt ind, og den holder stadig, og jeg synes, den er virkelig, virkelig god, og jeg synes, den er fantastisk. Mit øje er helt fucked herovre, men hvad så? Men jeg synes, den er rigtig, rigtig god. 19 kroner for en mega god eyeliner. Jeg synes, den er så god, den her. Så. Er det Flormiles? Ja, det er Flormiles, Anita. Det er fandme Flormiles. Den her eyeliner her, eller mascara her fra Maybelline, og det er Boost Perfection Repraising Mascara. Og det er den her, som jeg synes faktisk ikke, den er så god. Altså, en af de første gange var det faktisk udmærket, men den gør bare lidt med mine vipper, som er lidt underlige. Jeg troede, det var en mascara, som jeg ville kunne sådan elske mega meget og købe hver gang og sådan noget. Men det er det desværre ikke. Den eneste mascara, som jeg virkelig elsker, det er One by One fra Maybelline også. Jeg synes, Maybelline de laver en af de bedste mascara, jeg nogensinde har prøvet. Sådan Lancome og sådan noget, det synes jeg ikke er det bedste, og Clinique er heller ikke det bedste. Ud af den der High Length mascara. Eller faktisk ikke. Jeg synes ikke, den er så god til mine øjenvipper. High Length mascara fra Clinique. Men den koster været kun 22,80 kroner. Normalt på sådan 80 kroner. Men jeg har aldrig set den her mascara, som jeg kan købe ude i butikkerne. Men man kan købe den her på shopping.dk. Ja, men den vibrerer den her, det er faktisk meget, det er den knap, man trykker på, man kan, ja, den her knap, ikke? Det var altså de 10 produkter, jeg kunne anbefale til jer, og som virkelig er nogle produkter, jeg virkelig elsker. Jeg elsker virkelig de her produkter, og det er nogle produkter, jeg gerne vil genbruge igen, eller selvfølgelig købe igen. Især den her. Men i hvert fald, det er nogle ting, jeg er rigtig glad for, at jeg har købt, og det er ikke noget, der er taget fejl. De fleste af tingene har jeg set fra YouTube, og det er faktisk en ret god ting at bruge YouTube på, hvilken produkter du skal købe. Så ja, det var faktisk det. Jeg håber, du kunne lide den her video, og like den her video, hvis du har lyst. Eller bare gør det. Og like video, hvis du kan lide kage, fordi det kan jeg godt, og jeg har lyst til kage. Ja, men nu skal jeg så til at redigere noget, så se.